Hej derude. Jeg sidder egentlig her i Diana Lund, hjemme hos Steen Merkel. Hej. Det er ham med hatten der. Og hvem er han så? Det er jo en af vores gode venner. Og Steen, du kan noget med heste. Det kan jeg. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Du kan et eller andet med heste, ja, og har gjort det gennem 30 år eller sådan noget. Ja, ja. De kan gå pænt, stå pænt, opføre sig ordentligt. Kan godt lide mennesker. Søde og tillidsfulde. Vær rolig. Det er ligesom når du træner hund. Vær stille og rolig. Lidt samme princip, ikke? For at barbere de uønskede ting af dem, ikke også? Ja, og få en rolig hest. Og harmonisk her. Hest. Det skal jo lige siges, at da jeg møder Bettina for mange år siden, så du har jo trænet Bettina, rent faktisk. Ja, det har jeg. Ja, og Bettina er jo fotografen lige nu, til jer, der ikke ved det. Og da jeg mødte hende for flere år siden, så havde jeg jo et udgangspunkt med hest. Og det er, at de bider og sparker. Færdig. Altså, det var min opfattelse af en hest. Ja. Altså, indtil at jeg opdagede, hvad var det, at Bettina hun gjorde med de her heste? Og hvor har hun fået det fra? Uh-huh. Det har hun så fået dig jo. Ja. Altså, du har jo trænet hende. Yes. Du har trænet hendes heste, Pepita. Yes. Du har vist også født hende, skulle jeg sige. Ja, det har du ikke. Du har avlet hende. Jeg har ikke født hende. Nej, jeg har ikke født hende, men du har... Så kunne jeg ikke se, hvordan træst du er. Nej, det kunne du nok ikke. Så det er jo ikke nogen hemmelighed, at det bliver jo inspireret rigtig, rigtig meget af. Ja. Så min hundetræning igennem de sidste 20 år har jeg jo egentlig konverteret over til faktisk det, som du har lavet. Ja. Det er nøjagtigt det, jeg laver med hundene derude. Mm. Fået den her ro ind i dem, få arbejdet med alle de her ting. Så meget af min hundetræning kommer jo rent faktisk for dig. Jamen det er jeg jo glad for at høre. Ja. Og jeg er jo glad for, at du sidder og fortæller det også. Det er jo, fordi, sådan, det er jo sådan, det er jo. Fordi jeg havde jo de oplevelser, da jeg begyndte at arbejde på den her måde, at jeg har også haft hund før, og jeg har også hund nu. De er ikke så velopdragende som mine heste. Som små chihuahuaer? Ja, ja. Halvanden, jeg regnede med, at dem troede, at jeg kunne styre. Ah, dine, de var 2,5. Han fodrer dem altså godt. De er fodret godt, ja. Men jeg opdagede faktisk, at det var rimelig let, synes jeg, at lære heste at blive harmoniske i menneskelig samvær. Og det blev jeg fascineret af, og det ene tog det andet, og pludselig så var jeg fuldtidstræner og arbejdede med det hele tiden, og har haft rigtig, rigtig mange heste i hænderne og træning og sådan noget. Og må bare sige, at det er jo helt fantastisk altså. Og så var det jo endnu sjovere for mig egentlig at opleve, hvad du kunne dreje tingene om til, ikke også? Ja, hvordan du kunne montere det over til, ja, hundene til hunden, også? Ja. Fordi det har jeg skis med aldrig tænkt på, fordi så har jeg nok prøvet det på min chihuahua, men altså, jeg ved ikke, de har et eller andet i ørerne, tror jeg. Ja, men ja, prøv at høre, din passion er jo hos hestene. Ja, ja. Min passion er også hundene. Ja. Altså, og jeg har jo lavet det her VIP Academy, hvor at vi har flere tusind medlemmer, som egentlig ser alle de her videoer, hvor jeg egentlig prøver at vise folk, fordi jeg kan jo ikke træne alle folks hunde. Der er jo kun 24 timer i døgnet, ja. så for at hjælpe så godt som muligt, så har jeg jo lavet alle de her videoer. Det ved jer derude godt, og mange af jer er jo medlemmer af det. Det skal du også i gang med, Steen. Det skal jeg nemlig. Det er bare ikke med hund. Nej, fordi det er jo genialt. Jeg kan jo heller ikke nå alle de heste, jeg gerne vil, og nå til alle de mennesker, jeg gerne vil. Fordi jeg får jo den ene gode oplevelse efter den anden med hestemennesker, som jeg møder. Får lov til at arbejde med deres heste, eller de kommer her og oplever mine heste, og får så mange gode tilbagemeldinger og så meget godt rapport på det, at det kunne være sjovt at komme lidt længere med det. Og så er jeg blevet inspireret af Henriks fantastiske og Bettinas fantastiske arbejde med det. Og jeg må sige, jeg synes jo, det er helt fantastisk, det jeg har lavet, så det er jo værd. Så det, du er i gang med nu, det er jo rent faktisk, at du er i gang med at lave videoer. Er, du er i gang med at lave videoer om, og så kan man sige, jamen der er masser af videoer på YouTube. Der er en million videoer om hunde, om heste og alt muligt. Ja. Men de fleste af dem, som man ser med heste i hvert fald, det er jo fra USA. Ja, det er fra USA, og de er meget komplekse. Ja, og det er ikke samlet. Nej. Det du vil, det er jo egentlig at samle det og sige, yes, helt fra starten af, ligesom jeg gør. Det her er en valg. Det her er at følge. Det er at følge det her, og hvad er min hensigt med følge? Ja. Hvordan får jeg den til det, jeg egentlig gerne vil have? Ja. Teknisk, ligesom jeg egentlig siger, jamen, nu har vi
Hunden, den skal sidde her ved siden af os. Ja. Nu har vi hesten, den skal stå stille. Mm. Hvordan får jeg den til det? Ja, og den skal følges med mig. Jeg skal ikke have trækket den uden at komme til skade, uden både hesten og jeg kommer til skade. Og vi tæller jo 400-500 kilo jo. Ja, det er jo det, vi gør. Og chihuahua på halvanden. Ja, det er jo lidt sjovt, ikke? Ja. At han godt kan med den der chihuahua, den kommer sådan halv tons der, ikke? Jeg skal nok hjælpe dig med chihuahuaen. Dejligt, det glæder jeg mig til. Men sagen er jo, at hvis man behandler heste på en god måde, helt fra små af, og man har en overordnet rød linje i det, man vil med den, så får man jo en fantastisk hest. Og er hesten ikke blevet behandlet på den måde fra følge af, så kan man stadigvæk nå at gøre det. Heste bliver aldrig for gamle til det. Og hesten bliver noget ældre end hunden. Ja, det gør den. Det gør de jo. Det gør den, ja. Men selvfølgelig er det altid nemmest. Vi er jo, læringsprocessen er jo 100 gange nemmere, når vi er små og unge, end når vi har sådan nogle gamle drenge som dig og mig, som skal til at lære nye ting. Ikke? Ja. Vi har jo gammel, dårlig adfærd. Altså, ja, nu tænker du på brugerne, lejerne, hunden Når jeg tænker på hesten og hunden, at hvis nu vi har en hest, der er, lad os sige, 6-7-8 år, og den skal til at rides til. Ja. Det er jo lidt for sent, kan man sige. Det er jo ikke for sent, men det havde været nemmere at gøre det fra starten af. Ja, altså hvis man havde håndteret den, fra følgeben af, og forberedt den på at blive en menneskehest, altså at den skulle være i vores moderne miljø, så var der mange issues, man ikke kom ud for. Du undgår mange ting. Men det gør man. Og så må man sige, at jo mere hesten er blevet håndteret på den ene eller den anden måde, så er den jo altid til enhver given situation et resultat af den håndtering, om den er god eller dårlig, eller det er undladt håndtering. Og det er noget af det, jeg arbejder meget med. Mm. Og det er ganske enkelt og ganske simpelt. Ja, keep it simple. Ja. Det er jo egentlig der, det er jo der, vi er. Og det er jo det, der overrasker de fleste, hvor lidt der reelt skal til. Bare man bruger de rigtige teknikker. Så små ting her kan flytte det så meget. Fuldstændig. Og det gør det jo, det er jo endnu mere, berigende. Mm. At man kan påvirke i den grad. Og derfor min træning, altså den er baseret på, jeg kalder det low stress, high impact. Mm. Fordi vi har ikke travlt med noget, men det er, at vi skynder os, eller vi ikke skynder os, vi gør det langsomt. Det gør, at vi er langsomt travlt. Ja. Vi er langsomt travlt. Vi rykker meget mere på en rolig måde. Det gør også. Altså jeg plejer at sige det på den måde, al træning på det her, det er jo to skridt frem, og så er det et tilbage. Men vi har ikke travlt med det. Nej. Og problematikken, synes jeg tit, og det er jo noget af det, som jeg synes, der er rigtig fedt ved de her videoer, det er, at problematikken er jo tit, at du og jeg har det jo inde i hovedet. Vi kan det jo godt. Jeg kan det jo godt med hunden. Du kan det godt med hesten. Men der skal vi jo være disciplineret og sige, jamen prøv at høre, bare fordi du og jeg kan, betyder det jo ikke, at det individ, vi står med, kan. Og det er der, hvor vi skal, og jer derude, når I ser videoer, at nu gør han sådan og sådan og sådan. Jamen, tag det lige roligt, for hesten skal også kunne følge med. Ja. Stille og roligt. Ikke? Tålmodighed. Ja. Hvad hedder din side i øvrigt på HVP? Den hedder Hagamore School. Og Hagamore, det er... Hvordan staver man til det? Hagamore, og så school, school. Var det rigtigt? Jo, ja, det var det. Det var det. Det var det. Ja. Fordi så synes jeg, at jeg, der har interesse i hest, omkring den samme måde, som jeg træner hund på, det træner Sten også heste. Det passer ikke, fordi jeg gør det på samme måde som ham. Han kom før jeg omkring det. Så det er mig, der gør nok det samme som Sten. Men gå ind og følg med, fordi Sten han kommer til at lægge hundredvis af videoer ud. Han får også sit academy derinde, hvad han så ind kommer til at hedde af det her. Ja. Hvor I kan gå ind og se dem som abonnenter og alt det her. Det kan I ikke lige nu, men det kommer I til. Og tingene går ned i detaljer. Ja. Og det er så enkelt. Ja. Ja. Så det er... Og det er skide godt, Henrik. Så jeg glæder mig til at kan hjælpe dig. Og Bettina ved, at jeg skal også komme til at filme dig rigtig meget og alle de her ting. Bettina bliver min filmfotograf. Så, ja, det er simpelthen så flot. Det bliver super godt. Jeg er så glad for det. Så I må have det rigtig godt derude. Det var hyggeligt. Så har I hest, så er det altså over hos Sten Hagamore School. Ja, og har I hund, så er det hos The Dog Whisper. Det er rigtigt. Ja. Så god dag til jer andre derude. Så hvis Sten og jeg går ind og tager en kop kaffe, så kan I se lidt ud over dammen. Det er altså rigtig hyggeligt her i Stens baghave, ikke? Vi har nogle alligatorer nu. Som er dernede. Skidegodt. Så jeg skal ikke lige tage fødderne ned og... De kan godt lide både børn og hunde. Nej, ved du hvad, vi to går ind nu. Vi går.